Hey, har du også altid været i tvivl om, hvordan man starter en vaskemaskine? Så se med her. Jeg har startet med at sortere alt mit tøj i sort tøj og kulørt tøj. Så tager jeg det kulørte tøj med herover. Sådan. Lidt derind. Så tager jeg den her. Så putter jeg vaskepulver i den der. Og der står kun én skefuld. Så kun én skefuld. Sådan. Putter det her i. Sådan. Putter den op på plads. Lukker den her. Der. Så tager den 53 minutter. Og så trykker jeg